beskriver min musik. Lille. Åh, det er jo svært. Det er ligesom at sige, hvem er du? Ja, jeg er mig. Jeg spiller det, jeg spiller. Jeg vil sige, at min musik er rimelig godt rooted i de traditioner, det som Tønder kan. Fordi det er jo klart, at jeg har vokset op med Tønder Festivalen, i og med at være fra Tønder, ikke også? Så der er jo mange dele af folkmusik og country og americana der i, ikke også? Så er jeg jo også rockdreng. Vokset op med alle de helt store rockhelte, ikke også? Og pophelte. Altså det er sådan lidt af det hele. Altså jeg har det sådan lidt. Jeg har ikke lyst til at sætte mig selv i bås, hvad genre angår. Fordi at det er meget sjovere. Det er meget sjovere at spille det musik, man har lyst til. Jamen altså tekstuniverset, det er jo noget, som jeg går meget op i, og noget, jeg synes, der er det sjoveste at skrive, det er teksten. Og jeg ser jo meget op til folk som Leonard Cohen, og en af mine mentor Alan Taylor, som også spiller her på festivalen, så spillede i går en helt fantastisk koncert, ikke også? Bob Dylan og Tom Petty, ikke også? Dem, de der helt store rockpoeter, som de jo er. Men i hvert fald Leonard Cohens tekstunivers. Altså det er jo, jeg forstår ikke, hvor i alverden han fik det fra. Men det er noget, jeg har prøvet, og noget, jeg har prøvet at lære lidt af. Jeg har jo en far, som har virkelig givet mig alt musik ind med spiseskæen, ikke også? Og jeg har været indlagt til musikforedrag hver evig eneste lørdag, når du skulle gøres rent. Og når jeg kommer hjem til Tønder fra Aarhus, så bliver jeg stadigvæk indlagt til et nyt musikforedrag. Og så musik har jo fyldt en kæmpe del i min hverdag, og en kæmpe del i min opvækst. Hvordan lytter man til musik? Hvad er det for noget musik, vi lytter til? Hvad er det for noget, man skal kigge på? Hvad finder du fascinerende? Så lad os slå ned på det. Det er jo noget, som jeg har lært af mine gamle. Altså den måde, jeg lytter til musik på i hverdagen, altså jeg er begyndt at høre rigtig meget vinyl. Fordi jeg synes, der er et eller andet spændende ved at høre vinyl. Altså der er ikke nogen lyd, der kan sammenlignes med noget andet der. Og så kan jeg godt lide, at når man lytter til vinyl, så lytter man aktivt. Fordi du kan ikke bare lige spole, du kan ikke lige lave en playlist med nogle numre. Du bliver nødt til at sætte dig ned og så lytte til hele albums. Vende den på halvvejen. Ikke? Og det synes jeg er vildt romantisk. Og jeg kan godt lide at være aktivt lyttende. Fordi mange gange, du ved, så kan man kan godt finde på, du ved, bare at sætte noget på. Og så lade det køre i baggrunden. Men når jeg virkelig skal lytte til musik, så vil jeg foretrække at gøre det på vinyl. Og jeg synes egentlig, en af Tom Petty's helt store plader. Nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvad den hedder. Det er helt perfekt, men der er halvvejs. Når du lytter til den på CD, og hvis du har den på Spotify eller et eller andet, så halvvejs, så efter et nummer, i slutningen af et nummer, så ligger det ligesom sådan en ghost track, hvor manden han siger, mine damer og herrer, i respekt over for vinylfolket, så vil vi lige tage en pause, for de kan nå lige at vende pladen, og så er der stillhed i 10-15 sekunder. Tusind tak for det, nu kan vi godt fortsætte. Det synes jeg er så sjovt. Min proces, den har været meget forskellig. På det første album, jeg lavede, der havde jeg bandet med i studiet, og så indspillede vi det hele. Ikke rigtig nogen overdubs, men vi indspillede det hele på 2 dage. Og så lagde vi vokalen på tredje dagen, og så var det album ligesom færdigt. Og på album nummer 2, der har jeg været i gang med, du ved, rigtig at design, hvordan numrene de skal være. Og det kommer igen, som jeg sagde før, det kommer an på, hvad de enkelte numre de kræver, og hvad de gerne vil have. Fordi på den næste plade, som jeg kommer til at udgive her, der er et nummer, som hedder Backup på. Og den tog vi i studiet, hele bandet, indspillet grundbånd, det er tredje take. Ikke også, vi har ikke øvet den før. Og man kan virkelig mærke, det lever. Og man kan mærke, det her nummer, det har brug for, at der er et band, som står og spiller sammen, som laver grundbåndet. Det må gerne lyde lidt skramlet, men det er en sang, som kræver, at vi alle sammen vi står der sammen, og den har ikke brug for så meget mere. Og så er der andre sange, som kræver, at man sidder ned og virkelig designer det. Hvordan skal guitarlyden være? Nu laver vi det i lavkageform. Og det har også sin charme. Så
Så det kommer an på, hvad det enkelte nummer kræver. Jo da, altså jeg er jo typen, som gerne vil have konstant udvikling. Ikke også fordi, at jeg er simpelthen så bange for at gå i tomgang. Jeg elsker at udvikle mig, jeg elsker at vise mit publikum, hvordan jeg udvikler mig. Ikke kun på scenen, altså alt det, som man kan se visuelt, men også på sangskriverfronten, og også på det musik, jeg laver, og det, som jeg har lyst til at sige, og det, jeg har lyst til at skrive om. Nu glemte jeg, hvad spørgsmålet var.